Bare start med lige så stille og sæt dig godt til rette. Eller læg dig ned. Og når du er klar til det, så bare luk øjnene. Og vide, at det eneste du skal nu, det er bare at følge lyden af min stemme. Og jeg skal nok guide dig lige præcis derhen, hvor du har brug for at være lige nu. Lige her. Hvis du bare starter med at fokusere al din opmærksomhed ned på dine fødder. Og mærk dine fodsåler. Mærk fødderne på dit underlag. Den øverste del af dine fødder. Og hele vejen fra store tåen og ned til lille tåen på begge fødder. Og bare begynd at mærke, hvordan du kan trække vejret helt ned til dine fødder. Ind gennem næsen og ud gennem munden. Bare træk vejret hele vejen ned til dine fødder. Og lad som om du puster ud gennem dine fodsåler. Gør det 3 gange mere. Sidste gang. Bare træk vejret dybt ind. Hele vejen ned til dine fodsåler og pust ud. Begynd lige så stille. Bare at visualisere sådan et billede af. Eller mærk følelsen af at stå midt ude på sådan en græsmark. Måske er der blomster rundt omkring, der springer ud. Du står bare på sådan noget nyslået, helt nyslået græs. Og se rundt omkring dig, eller fornem rundt omkring dig, at der er træer. Høje træer, der nærmest når helt op i himlen. Og lige pludselig så bliver du nærmest bare selv til sådan et træ. Måden du mærker det på, det er bare at lige nede ved dine fødder, lige nede ved dine fodsåler, så mærker du lige pludselig en følelse af, at dine fødder de faktisk bliver rigtig lange nu, som om de går hele vejen ned i jorden under dig. Ligesom træet, der får rødder, der bare gror hele vejen ned i jorden. Spreder sig ud til alle sider nede i jorden. Spreder sig ud til alle sider af jorden, så du kan mærke, at du altid står stærkt her, du altid står fast i dig selv. Bare mærk følelsen af, at dine fødder bare bliver rigtig, rigtig lange nu. Bare gør dem rigtig, rigtig lange nu. Og hvis der skulle være nogle tanker, kan du bare sende dem hele vejen op fra dit hoved, hele vejen ned til dine rødder. Og bare lade dem komme hele vejen ned i jorden. Og bare lad dine rødder gro så længere og længere og længere og længere. Hele vejen ned igennem alle de forskellige lag i jorden. Hele vejen ind til jordens lysende, skinnende kerne.
bare træk vejret her. Mærk, at du står helt fast og stærkt i dig selv. Og al den energi, du har brug for, den kan du altid finde. Den er lige her, lige nu. Og mærk, at der lige pludselig kommer sådan, der former sig sådan en lysende kugle hele vejen derinde fra jordens kerne, og den triller hele vejen op igennem dine rødder og rammer dine fodsåler lige der. Bare lad den trille, den der kugle, hele vejen op igennem dine fodsåler. Og mærk også, at den lige hiver dig lidt længere ned mod jorden, så du altid har din jordforbindelse, så du altid bevarer din jordforbindelse. Samtidig med, at den lige triller op, hele vejen op til dine knæer, hele vejen op til spidsen af dit haleben. Og bare triller lige så stille. Prøv at mærke, at den lige triller en gang rundt i din mave. Din mave, den nærmest bare får lov til at lyse op nu. Og at kuglen kun vokser sig større og større herinde i din mave. Gror og gror. Fordi der er så fuld af liv, fuld af glæde herinde. Og uanset hvad for en følelse det her giver dig, så bare vær med den og giv den plads. Alt er lige som det skal være lige nu, lige her. Husk, når vi gør det her, der er ikke nogen bestemt måde, du skal få det på, du skal have det på. Bare giv alle følelser lov til at være der. Det er der en mening med, at de er der lige nu. Mærk, at den her kugle, den kan fortsætte hele vejen op af din ryggrad. Hele vejen ind i dit hjerte. Åbne op for dit hjerte. Og al den energi, der er her, og den kærlighed, der er her, kan få lov til at strømme ud i kroppen. Og træk vejret ind i dit hjerte. Så du ved, du altid indånder kærlighed, fordi du er ren kærlighed, og al den kærlighed, du har brug for, den er allerede inde i dig. Tit så søger vi den uden for os selv, men al den kærlighed, vi har brug for, den er allerede inde i os. Nogle gange så er den bare svær at mærke, så mærk den lige nu. Og bare træk vejret dybt ind i den. Og send den ud i hele din krop. Og bare mærk den her kugle, den triller hele vejen op igennem din hals. Din nakke. Løsner op i alle musklerne. Se hvordan den triller hele vejen op i dit hoved, den her lysende kugle. Og mærk hvordan den bare tager alle tanker med sig. Mærk hvordan du bare kan slappe fuldstændig af i hovedet nu. Som om alle spændinger der var her i ansigtet før, de bare forsvinder fuldstændig nu. Og hver en muskel, hver en fiber, hver en nerve, hver en celle i hele din krop og i hele dit ansigt. I nakken og skuldrene. Du slapper bare fuldstændig af nu. Og bare send al din bevidsthed, al din opmærksomhed, alle dine tanker ind i den her kugle. Og bare lige så stille lad kuglen glide op over dit hoved. Og bare følg den. Følg med kuglen, imens den svæver højere og højere op. Højere og højere op. Hele vejen op i himlen. Hele vejen op i det smukkeste solskinsvejr. Mærk solen, mærk hvordan du lige kan dreje rundt. Og lige lad solen varme hele din krop op. Ved at du fuldstændig glemt, hvad det var, du skulle huske og tænke på lige nu. Alle tanker, de forsvinder bare, de bliver opløst i solen, og bare lad dig selv glide endnu højere op. Længere op, hele vejen op til stjernerne. Hele vejen op til stjernerne. Mærk, de er lige her, kun for dig, lige nu, lige her, lige nu, lige her, lige nu, lige her.
De blinker kun for dig, på dig, for du er vigtig. Og bare lad dig selv glide endnu højere op. Som om du nærmest glider ind i alle regnbuens farver. Glider fra den ene farve til den anden. Og du glider ind i sådan en lyserød sky fyldt med kærlighed. Alt den kærlighed du har inden for dit hjerte til dig selv. Bare lad dig glide i den. Glide ind i den her kærlighedssky. Og bare lad dig selv gå højere, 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 højere op. Og se dig selv bare skyde opad. Og ovenover dig, der åbner sig bare det fineste, hvideste perlemorlys, du nogensinde har set. Og bare glid ind i det nu. Det fineste, hvideste perlemorlys, du nogensinde har set. Lige der. Og mærke, hvis du har brug for energi lige nu. Eller der er bestemte steder i din krop, du har brug for energi. Måske i din mave, eller ved dit hjerte. Så bare mærk, at du kan åbne op lige her, eller åbne for hver en pore i din krop, hvis du har brug for det. Og bare lad lyset strømme ind. Strømme ind igennem din krop. Og bare lad lyset give dig al den energi, du har brug for. Lige nu, lige her. Foran dig. Så bare forestil dig. Eller mærk, føl, uanset hvad du gør lige nu, så det er ligesom det skal være. Så bare forestil dig, at foran dig, så lige pludselig så kommer der sådan en skikkelse, og lad den tage form lige som du har brug for lige nu lige her. Den her skikkelse, den er alle dine ressourcer. Det er den del af dig, som altid rummer alle de svar, al den energi, al den ro du har brug for. Bare lad den opstå lige nu. Og se den foran dig. Så mærk, hvordan du bare på toppen af hovedet, du nærmest kan åbne toppen af hovedet som et låg. Og mærk, hvordan den her del af dig bare glider hele vejen fra toppen af dit hoved. Og hele vejen ned i din krop. Fylder dig op med alt det, du har brug for. Lige nu, lige her. Og lyt efter, om den her del af dig lige har nogle budskaber til dig. Om du skal passe lidt bedre på dig selv lige nu. Om du skal ud og gå nogle ture i skoven. Om der er et eller andet du skal, eller et eller andet. Uanset hvad det er, så lige, jeg giver dig et øjeblik til lige at lytte. Og herfra, så lige så stille, gør dig klar til
og skulle ned til jorden igen. Og det kommer du ved lige at gå hen. Prøv at se, hvordan der foran sig, lige foran dig, former sig sådan en luftballon. Og bare mærk følelsen af bare lige at gå ind i sådan en luftballon. Og mærk, hvordan den bare lige så stille begynder at dale lige så langsomt ned mod jorden. Lige pludselig så kan du se hele jordkloden igen. Og al den energi, du har oplevet her, al den ro, den tager du bare med dig hele vejen med ned igen. Og mærk, hvordan når jeg tæller ned, at du bare kommer nærmere og nærmere jorden. Når jeg siger 5, 4, 3. Mærk, hvordan du kommer tættere og tættere ned på jorden igen. Tættere og tættere ned på den her græsmark. 3, 2, 1. Der lander du igen. Og lige så stille herfra, så bare mærk, at du lige så langsomt kan vågne op og være i det rum, du er i lige nu. Bare mærk væggene rundt omkring dig. Det underlag, du ligger eller sidder på. Og ved at alt den ro, al den energi, al den kærlighed, uanset hvad du lige har mærket, bare mærk, at du kan tage det med dig ud i verden igen nu.